Kit Kragelund. Det er navnet på den nye journalist på JydskeVestkysten i Tønder. Vi ser her nærmere på avisens nye profil i det redaktionelle team. Jeg er JydskeVestkysten i Tønders nye journalist, og sammen føler jeg, at vi går en utrolig spændende fremtid i møde. Jeg kommer med en utrolig god og stabil lokal erfaring, som passer spot on til det her job, og jeg glæder mig enormt meget til at tage fat og bidrage med det, jeg kan bidrage med. Hun kommer fra Ugeavisen Tønder, og hun har et stort lokalt kendskab og desuden stor lokal interesse. Hun er født og opvokset i området, som hun nu er vendt tilbage til. Jeg brænder for at lave video, jeg brænder for at tage mine egne billeder, jeg brænder for sociale medier og internettet generelt, og jeg forstår at bruge det korrekt, så man får den her utrolig stærke og skarpe avis på alle platforme. Rent personligt passer jeg rigtig godt ind i teamet Tønder, hvor det handler om at kunne arbejde på tværs, og kunne samarbejde på tværs og være fleksibel, lige så vel som det handler om at være utrolig selvstændig og kunne drive sin egen historie op og følge den til dørs. Jeg er skarp på nyheden, jeg elsker portrættet, og jeg holder af at gå i dybden. Det er lokaljournalistikken, jeg virkelig brænder for. Det er en faglig dygtig journalist, der er havnet i Tønder. Hun er uddannet kandidat i journalistik og bachelor i historie fra Syddansk Universitet i Odense. Og hun har blandt andet skrevet speciale om JydskeVestkysten og andre mediers dækning af det danske mindretal i Tyskland. Fremadrettet er ikke noget, som JydskeVestkysten i Tønder ikke kan gøre. For mig så handler det om prioriteringer og valg inden for de muligheder og rammer, der er. Lige så vel som det handler om gejster og arbejdsvilje og lyst til at føre nye idéer og gode idéer ud i livet. Det handler om at finde den platform, hvor historien egner sig bedst, og så udvikle den til fulde. Jeg kan bidrage til teamet i Tønder ud fra min faglighed, såvel som min erfaring som kommunikationsmedarbejder og lokal journalist. Det er en meget engageret og passioneret journalist, der fra 1. august tager plads på redaktionen hos JydskeVestkysten i Tønder. Det er her fremtiden er for mig.